så står vi ind i Glostrup. Velkommen til Kajs kanal. Det vi skal nu, det er, at vi skal overrække præmien til en pige, som hedder Amalie. Og hun bor lige deroppe. Det skulle hun i hvert fald gøre. Og det er vi rigtig glade for, så nu ringer jeg op til hendes mor og siger, at nu må de gerne komme ud. Hej, Lena, det er Kaj. Goddag, så står vi hernedenfor. Ja, det er fint, du. Hej. Så fik jeg lige ringet efter Amalie, så nu kommer hun lige om lidt. Her Amalie, stort tillykke med, at du vandt vores store julekalenderkonkurrence. Bettina og Kaj. Super. Super. Stort tillykke med det. Tak. Og indeni, der er jo det hele. Skal jeg åbne den? Ja, jeg synes, du skal åbne den. Eller har I puttet tape på? Ja, det kan godt være, der er noget til. Det kan godt være. Så ja, så smækker du den bare. Ja, skal vi gøre det? Ja, ved du hvad, den tager jeg lige. Der. Okay, vi skal lige passe på, hvis der kommer bibler. Hvor er den sej? På vent. Nu skal vi lige se. Ja. Den her. Hvis nu ja. Skal jeg hjælpe dig? Det må du godt. Vi skal bare lige holde afstand. Så holder vi bare afstand. Hvad står der der? Der står Kajs kanal. Der står Kajs kanal. Og hvad med bagpå? Så vender vi den lige op, Amalie. Og hvad står der der? Ikke Ben Kras, ikke? Ben Kras, det er nemlig rigtigt. Du taler godt tysk. Ja, jeg har også lært det i min gamle tysk. Nå, det er godt. Og hvad hedder det? Det betyder, at jeg er sej. Ja. Det er det sidste nye ord, simpelthen, i Tyskland. Ich bin krass. Ja. Så der er bare noget nyt også. Så fik Amalie fra Glostrup sin gave, og det var rigtig hyggeligt at træffe hende og hendes mor. Og nu sker der så det, at nu er jeg jo sådan kommet op på højkant efter den lille coronatur der. Og så begynder Bettina og jeg igen at lave nye videoer. Og vi glæder os til at komme i gang igen og sende noget til jer, I forhåbentlig kan bruge. Det er rigtig dejligt, og vi er nået over 6.000 følgere nu. Det er rigtig fint, og videoerne er blevet set over 200.000 gange. Så vi er rigtig glade for, at I bruger vores kanal. Okay, tschüss!